Netneutralitet er princippet om, at en internetudbyder skal behandle alle tjenester og websteder på samme måde. Der skal være fri og uhindret adgang til internettet, og uanset om du benytter internettet til telefoni, tv, underholdning eller nyheder, så må din internetudbyder ikke prioritere din trafik på internettet lavere end alle andres. Prosa går ind for, at internettet skal være åbent for alle, og at internettet er neutral over for alle anvendelser og ikke styret af kommercielle eller statslige interesser. We'll be right back.